Nu har vi så fået bærbarne helt op at køre. Ham den langhårede hippie, han er her stadigvæk. Biskat, han sidder og roder. Biskat har fået et trådløst sæt af mig. Og nu skal han prøve at installere et nyt netværkskort på en Linux. Det skal han nok få rigtig meget sjov ud af. Ellers er ideen, vi installerer jo Linux på den ene ThinkPad, der vil flytte harddisken over i en anden, fordi den harddisk, der var 98 på før, den vil flytte over i en af de andre computere, fordi 98 kørte rigtig godt. Det 98 vil vi så prøve at sætte op med en 311 brugerflade, og så vidt muligt køre det 16-bit. Og den sidste maskine vil vi sætte til at køre DOS, og vi vil prøve at få så meget som muligt funktionalitet ind under DOS, det vil sige med netværksunderstøttelse, gerne med trådløst, vi skulle gerne kunne spille nogle MP3'er på det forhåbentligvis. Og så det ultimative ville kunne være at browse hjemmesider fra DOS. Det skal vi lige kigge lidt nærmere på. Og der er en tekstbaseret, og faktisk med grafisk visning til DOS, jeg mener den hedder Spider eller andet. Ja, men det værste det bliver nok at finde netkort, driver til trådløst netværkskort til DOS. Fordi jeg må minde om, trådløs netværk og DOS har aldrig helt rigtigt. Hvis vi, det kan være, hvis vi finder en til Windows 98. Nej, overhovedet ikke. Okay. DOS den kører, det er bare en enkelt fil, der hedder Indies. Og det er slet ikke noget Windows, men Indies tror jeg den hedder. Som er en definition om, hvordan man kommunikerer med netkortet. Okay. Og den skal så ligesom lægges ind i DOS, man skal bare pege på den. Og så burde det køre. Jeg havde tænkt mig, at jeg har et dejligt headset, skal vi se om vi kan finde det. Øjeblik. Jeg skal vise dem lidt ud. Jeg har her. Her har jeg. Det var sgu for højt op. Her har jeg et headset. Ja, det er et lidt gammelt headset. Det er cirka fra efter krigen. Og det havde jeg så tænkt mig at prøve at skype med i løbet af weekenden. Så man ser nogenlunde sådan her ud, når man snakker. Men problemet er, at jeg kun har store jackstik liggende hjemme, da jeg skulle lave det. Ja, så sådan en stor jackstik. Vi sætter derfor en converter på. Så vi har noget, der kan gå i en computer. Problemet er, når vi har to, så går de for langt fra hinanden, til de kan gå i bærbaren. Så det får vi ikke så meget sjov ud af.